Hej YouTube, og velkommen til min nye kanal. Hvis det er være, så går sådan her. Gå væk. Nå, men som I kan se, er der sådan en lille firkant, hvor der så stop. Det vil jeg så gerne have væk, men det kan jeg ikke få lov til. Og nu skal der spille Roblox Paintball, og vi er i gang. Det er en ny, hvad skal jeg sige, det mås man ikke, det er ikke fair. Det er en ny, hvad det hedder. Gå nu væk, man! Bare fordi det er en spæs, jeg kan finde ud af at hoppe, man. Så det her er en ny, hvad kalder man, YouTube-kanal, ja. Og det der, det fucking er fair! Lortespil, man. Men seriøst, man, jeg er fandme for spæt, at jeg ikke kan få lov til at komme her. Det er jo ikke færdigt der. Det er fucking hack. Okay, lad os se. Det er ikke fair! Jamen seriøst! Vi har sådan et lortehold, mand. Alle her kan ikke finde ud af at spille. Jamen det var snyd det der. Fucking spasser. Gider ikke. Vi holder en lille pause. Nat. Snit. Det der ved mig ikke på. Det kan jeg godt se. Det var ikke så godt. Hvis I tror det er træt. Og forresten, mit navn er Masses. Det er en ny kanal, jeg vil starte op her, så hvorfor skulle jeg så ikke bare gøre det jo? Der er bare sygt mange. Altså falder jeg kraftigt ned. Fair, man! Fed røvhuller. Ja, tak. Nu kan vi bare sige adios, og vi ses en anden gang. Bye bye.